Hej, jeg hedder Jens Ejner Christensen. Jeg er borgmester i Vejle Kommune. Og i dag er vi samlet her i Børkop, nærmere bestemt ved Børkop Vandmølle. Et naturskønt område, der er et skattet sted for alle borgere i Vejle Kommune at besøge, og også rigtig mange borgere, der kommer uden bys eller uden kommunes fra. Børkop-området, det har jo sine helt særlige karakteristika. Børkop er kendetegnet ved at være den gamle stationsby, der har udviklet sig til at være en meget attraktiv by for bosætning af nye borgere, der flytter til vores kommune. Det er her, at man finder en attraktiv natur. Det er her, at man har en placering rent geografisk, der gør, at man kan nå mere end 600.000 arbejdspladser inden for en times kørsel. Og det er selvfølgelig også her, at vi i Vejle Kommune har set, at der har været en stor tilflytning. Vi udbygger skoler, vi udbygger daginstitutioner og prøver hele tiden at følge med på, at vores infrastruktur kan følge med til de mange borgere, der vælger at bo lige præcis her i Børkop. Fynske Bank er banken til dig, som sætter pris på nærhed og personlig rådgivning. Det, der kendetegner Børkop, det er jo den nære tilknytning til naturen. Vi har fjorden til at ligge ganske få kilometer herfra. Vi har naturområder som det, vi står i her. Rindende vand, åløb, den gamle vandmølle, som jo for få år siden blev kåret til at være Danmarks smukkeste vandmølle. Og alt det sammenholdt med, at der er et meget rigt foreningsliv i området, ja, det gør selvfølgelig, at det er attraktivt for nye familier at flytte hertil, og de familier, der allerede er bosat her, ja, de har jo en begunstigelse af en, hvad man kan kalde en høj livskvalitet. Når vi har lavet udviklingsprocesser omkring bylivet i Børkop, så er det nærheden til naturen, at der er allervigtigst. Det er det der med, at det er det gode sted at bo og leve sit liv, samtidig med, at man har en fantastisk adgang til et meget bredt arbejdsmarked fra Aarhus i nord til Odense i øst til nærmest Esbjerg i vest, og så selvfølgelig de mange arbejdspladser, vi også kan tilbyde her i vores egen kommune. Så Børkop, det er og bliver et attraktivt sted.